Det vi skal lære i dag her, det er plusstykker, lidt større plusstykker, hvor vi fylder op, i stedet for at tælle på fingre. For at kunne regne det på en let måde, så skal man lige kende to ting. Man skal kende til det, der hedder 10'er-tal. Det er tal, der ender på 0. Det er tal fra 10-tabellen. Det er 10, 20, 30, 40, 50, 60. Og så skal man kende det, der hedder 10'er-venner. Det er et talpar, som giver 10, når man lægger dem sammen. Det er 1 og 9, 2 og 8, 3 og 7 osv. Vi går over til plusstykket her. 28 plus 6. Vi er tæt på det næste 10'er-tal her. Vi er ret tæt på 30. Det kender man, hvis man kender rækken af 10'er-tal, så ved man, at efter 20 kommer 30. Så vi har 30 som det næste. For at kunne fylde op, så vi har 30, så skal vi bruge 2 af de her 6. Så har vi nu fyldt op til 30. Altså har vi nu brugt 2 af de 6 til at få 30. Så er der 4 tilbage. 4 plus 30, det er 34. Hvis det er svært at se, at der er 4 tilbage fra de 6, så kan man sige 28 plus 6. Vi har 6 fingre klar. Vi bruger 2 for at fylde op. Fjerner 2. Vi har 4 tilbage. Svaret er 34. Det er i hvert fald en god metode, når man skal lægge et etcifret tal til et tocifret tal. Værsgo.